et arrangement, hvor man kan støtte op om både Brøndby, men også for endnu vigtigere sundhedsmæssigt Læger Uden Grænser eller en global pandemi. Det synes vi, der er noget smukt over. Så den kommende, det er jo som konsekvens af coronaen, ikke? Ja, jeg synes, at altså, man har jo til gode gamle Brøndby-hjerter, den er stadig intakt, så alt man kan være med til at hjælpe, og jeg synes, det er et godt initiativ. Så det glæder mig meget til. Ja, det er virkelig svært for mig at komme i tanke om en eneste grund til ikke at gøre det. Jeg synes jo, udover det er to guttermænd, og projektet fortjener alles opbakning, så er det jo også. Med så mange klubber, jeg har været i, så er det jo stadigvæk den, der ligger top of mind, som den, jeg var i sidst, og med super forpligtende fællesskaber. Det forpligter også nu, at man er en del af et større hele, når man er i fodboldfamilien, og især i Brøndby. Der har ikke været noget betænkningstid, hvor folk har bare sagt ja, så jeg tror, at det mindste problem bliver stillet hold. Det bliver mere problemer for folk i bedst mulig form, og for at være enige om, hvem der skal starte ude eller spille mindre end andre, så det skal nok blive godt. Det er jo klart, at vi er lidt også ældre generationer. Vi har lidt skavanker i de forskellige led i knæene og hofterne og anklerne, men må ikke vi kan rave os sammen til at spille en kvarter 20 minutter, og så er der jo forhåbentlig nogen på bænken, som kan komme ind. Vi er på en eller anden måde fælles om at lave en god fodboldaften. Og jeg har jo ikke nogen forventning om, at det ene hold skal med al magt forsøge at nedlægge og bekrige det andet hold. Selvfølgelig er det jo cirkusheste, så når der bliver spillet op, så skal de nok gøre, hvad de kan for at vinde. Men lige nu er der mere for at lave en fælles aften for fodboldmennesker i Danmark og især i Brøndby, og støtte to meget, meget ædle forhævner. Det her, det går jo til det større fælles formål, både med Læger Uden Grænser og så det at skabe lidt medvind på cykelstien for Brøndby IF i en stiv cooling i øvrigt, som alle klubber jo oplever lige nu. Og det er jo begejstrende på alle måder at være en del af det.